Kære poeter og deres majestæter og deres kongelige højheder og kære stamgæster til oplæsning på Løves i Aarhus, samt La Fontaine af Lenberg og Karensminde i København. Kære stamgæster til byens ord i Roskilde, kære mig, kære os alle sammen. Jeg var dybt begejstret, da jeg blev kontaktet af Jean Ryan Bjerremann og blev spurgt, om jeg ville lave et indtalt forord til dette nummer af Orbit Soul. Ikke alene fordi folkets røst altid har interesse for vi i toppen af samfundet, men også fordi jeg i mit lange liv har måttet indse, at intet sker uden et blik for hverdagen. Ideelt set burde magten vel egentlig dele til 4 år. Den udøvende magt, den lovgivende magt, den dømmende magt og den kreative magt. Den kreative magt er interessant, for ikke alene er kreativitet det, der skaber frihedsdrang og sætter tankerne fri, men hverdagen ligger jo altid til grund for enhver form for kunst. Da jeg var statsminister, der startede jeg altid hver tirsdag morgen med at læse det nye Anders And-blad før morgenavisen og før morgenkaffen. Anders And stod for mig som karikaturen af den typiske arbejdsmand. Den til tider lidt uheldige helt, der så gerne vil gøre det hele så godt, men som alligevel oplever benspænd fra fætter Højben, ja, sågar sine egne nevøer, men som alligevel glad og fro tager på arbejde og møder verden med åbent sind, uden at bære af. Og der er der også prosaister som Dan Turell, endnu en af mine favoritter, der som sådan sagde noget meget klogt, og dengang i 70'erne viste, at han kunne skue langt ind i fremtiden. Det er ikke let at være socialdemokrat med den statsminister, vi har. Tag den på ny op. Poeter kan sandelig ikke sættes i bås. Det har landbrug slet ikke råd til. Poesi er også det, vi gør i dagligdagen. Det, vi gør for at gøre en forskel. Forleden dag stod jeg i Hjem og Fix, og der var en ung medarbejder, som blev kontaktet af en kunde, der havde brug for hjælp. Jeg er sikker på, at den unge mand var socialdemokrat, uden at kunne sige det med sikkerhed. Han vidste ikke, hvad han skulle sige til kunden, men han sagde så noget, der gik lige i hjertet på mig. Jeg ved det ikke, men lad mig undersøge det. Ja, rørende. Men der er jo både god og dårlig poesi. Det værste, det er, når det værste fra politik bliver blandet sammen med poesi. For nogle år siden var der en næstformand i en nu hedengang poetklub, som fik knaphulsklø og udnævnte sig selv til formand. Han kunne desværre ikke skjule sine manglende evner, så svanesangen for den forenings tidsskrift blev med deltagelse af 5 poeter på godt nok 120 sider i A5-format, men med mega store fonts og med 50 sider til formanden selv. Derfor siger jeg, Kjeld Ivan Tovstrup Thyssen, du duer. Det gælder bare om at finde ud af, hvad det er, du er god til. Det er i hverdagen, at vi helt almindelige mennesker finder vores styrke. En kop kaffe, en ostemad, lyden af børnenes glade latter under trækronerne. Det er lige Danmark og den danske befolkning. Det er, som Dan Turell skrev, nemt at holde af hverdagen. Lad mig citere fra et af hans mest elskede digte. Jeg holder af hverdagen. Jeg er vild med den. Hold dig helt ferie, hvor jeg holder af hverdagen. Jeg holder stinkende meget af hverdagen. God fornøjelse.